Vinteren har lagt sig tungt over landet, men i GSD er der ingen tegn på permafrost. Her har man for alvor taget hul på et nyt år, og udfordringerne er store. Alle kender jo mantraet. Enten arbejder du i salget, eller også arbejder du for salget. Og der er vist ingen, der er i tvivl om, at GSD arbejder for salget. Nu gælder det for alvor om at samle kræfterne og støtte op om de fælles målsætninger. Noget af det, vi skal gøre i online-produktionen i år, det er at sikre kvaliteten i top. Vi gør det rigtig godt, men det kan blive endnu bedre. Vi skal have NIO geodata-platformen op at køre for alle i NIO-landene. Det bliver super hårdt arbejde, men jeg er ret sikker på, at det nok skal lykkes. Vi skal blandt andet have antallet af urler op fra 30 til 40%, og så skal vi have korrekte virksomhedsdata på 87%, hvor vi havde 72 sidste år. Vi står jo overfor at skulle lancere ECP, som er et virkelig vigtigt initiativ for at sikre og forbedre vores datakvalitet, og det forventer vi os rigtig meget af. Vi skal blive endnu bedre til at håndtere ordre. Vi skal kompetenceudvikle. Det skal til, for vi kan levere nogle løsninger, som kunderne ikke kan sige nej til. I 2013 der skal vi strømline vores regler og retningslinjer. Og så skal vi sikre et rigtig godt samarbejde på tværs, både lokalt og nordisk, så vi kan nå alle vores mål. Og der kommer Valhall-programmet også ind med vores nye CRM-system, som kommer til at give os en bedre hverdag. Viljen er stor, energien er på max, og lederne i GSD kører absolut ikke på autopilot. Der er stor alvor bag ordene, for alle ved, at de vigtige tiltag har en kæmpe betydning for den samlede forretning. Vi skal sikre, at kunderne får, hvad de forventer. Vi skal i hvert fald ikke være en hindring for, at de ikke bliver tilfredse. Således er det også nemmere for sælgerne at komme tilbage igen næste år. Datakvalitet, datakvalitet, datakvalitet. Det kan ikke siges ofte nok. Det er ganske simpelt det, der skal til for vores kunders tilfredshed og tryghed. Så enkelt er det. Datakvalitet er super vigtigt. Drakskort er jo synonym med kort. Derfor må datakvaliteten simpelthen ikke svigte. Vi skal hele tiden sørge for at kvalitetssikre vores arbejde og sørge for, at hele det store maskineri, det kører. Vi kender jo alle sammen det her med at være det svageste led i kæden. Og i forhold til at sikre lønsom tilvækst, så går det jo ikke, hvis kæden hopper af undervejs. Vi har jo et helt fantastisk brand, og vi skal gøre alt, hvad vi kan for at passe på det. Og det gør vi ved at levere kvalitet. Det skal ikke bare være godt nok, det skal være det bedste. GSD har mange dygtige ledere, men koordinationen og det samlede overblik, det ligger hos Charlotte From. Jeg ved jo, at i GSD, der har vi nogle rigtig dygtige ledere. Og uden dem vil tingene meget hurtigt falde fra hinanden. Men altså, de gør det ikke alene. Dem, der for alvor trækker læsset, det er vores dygtige medarbejdere. De er eksperter på hver deres område. Nu har jeg jo faktisk fundet ud af, at der er en lille smule forskel på kaffemaskinerne. Og jeg ved faktisk også godt, hvilken der er den bedste. Den ekspertise skal man altså ikke undervurdere. Det er simpelthen sådan noget her, der vinder kampen. I sidste uge fandt jeg for eksempel ud af, at man kan lave smileys og hjerter i Samas. Og det er selvfølgelig noget, jeg deler med mine kollegaer. Udviklingen i IT foregår hele tiden. Også under overfladen. Også tit på medarbejderens eget initiativ. Ja, jeg har jo bygget min arbejdsstation fuldstændig op. Udenpå, der ligner den en state-of-the-art quad-core i7 power laptop. Men indeni, der er den Commodore 64. Ja, i vores afdeling, der er vi talnørder. Vi går rigtig meget op i numre. Det er CVR-numre, telefonnumre, postnumre. Ja, vi kan simpelthen ikke få nok af dem. Jeg kan nogle gange godt have lidt problemer. For eksempel 3 og 8 kan jeg godt have lidt svært ved at kende forskel på. Men jeg tror, det udligner sig selv i et langt løb. Der er selvfølgelig også 6 og 9. Den er også lidt. Jeg ved jo heldigvis, at mine medarbejdere de lever og ånder for korttjenesterne. Der føler de sig virkelig hjemme. Det er ikke svært at mærke. Jeg er den type, der godt kan fare vild i en telefonboks. Nogle gange så ved jeg simpelthen ikke, hvor jeg er henne. En af de vigtigste faktorer, det er effektivitet. Vi fintuner hele tiden vores processer for at gøre det hele så effektivt som muligt. Det er rigtigt, og det var Hey, har I ikke lige 5 minutter? Det har vi altså ikke tid til lige nu. Nå, okay. Vi tager det bare senere så. Ja, fint. Nå, tror du så ikke, hendes søster siger til mig den efterfølgende dag, at det synes hun altså bare var en dårlig idé? Jamen, en af vores målsætninger er jo at fastholde medarbejderne. Og
Det handler grundlæggende om at have fingeren på pulsen og følge deres udvikling. Men det er faktisk ikke så svært, fordi de brænder for deres arbejde. Det er faktisk deres liv. Jamen, jeg drømmer om en lille butik med brugskunst, løs, hjemmelavet marmelade, små dimsedutter, en hundekendel med små søde hunde. Måske en lille chokoladeforretning med hjemmelavet chokolade. Eller... der var meget, jeg godt kunne. I vores afdeling så bliver vi jo muligvis opfattet som værende en lille smule nørdet. Nogle vil måske sige indadvendte, men det gør ikke noget, for det er præcis de mennesker, vi efterspørger. Udover at være super dygtige fagligt, så har vi altså behov for de rigtige menneskelige profiler her i afdelingen. Jeg har altid godt tænkt mig at arbejde med mennesker og snakke med folk. Det kunne være sjovt. Og så taler vi om en helt utrolig høj grad af dedikation. Der slipper ikke en eneste fejl igennem, det er jeg ret sikker på. Vi har faktisk nogle gange sådan en lille konkurrence, som vi leder efter indtrætningspil på et kort. Og hvis vi ikke rigtig kan finde nogen, så sætter vi bare nogle ekstra. Det må godt nok være lidt irriterende for brugerne, men hvad fanden, vi har jo kun det sjov, vi selv laver. Vi har tit rigtig meget at lave. Og så kan man godt blive sådan lidt... Men så siger jeg bare, at jeg skal til tandlægen eller noget. En af de største udfordringer for lederne i GSD er at sørge for, at ikke bare målene, men hele virksomhedens værdigrundlag er kommunikeret ud til medarbejderne. Vi ved det jo godt alle sammen. Det er helt inde under huden hos alle. Enten så arbejder du i salg, eller også så arbejder du for salg. Jeg arbejder jo for Jens. Gør jeg ikke? Jeg arbejder for at få viklet de her ledninger ud. Og helst din frokost. Ja, lige nu der arbejder jeg for at nå at blive færdig til klokken 5. Der skal jeg til astrologi. Nå, hvad så, drenge? Er vi på plan? Hvordan ser det ud? Hvordan går det? Det ser sgu fint ud. Vi har med Sverige i morgen, og så får vi de sidste 10 plads på opgaverne, og så kører vi bare. Vi når det. Fantastisk. Vi når det. Kanon. Stærkt gået, drenge. Nå, du skal lige tjekke. Jeg har sendt dig et link til en fuld carbon. Fuld carbon? Ja. Sat ned fra 79 til 59.000. Okay, det kommer til at tage tid, det her. I GSD arbejder man for salget. Det gør man ikke mindst ved at være ambassadør for virksomheden, eller populært sagt at være firmaets mand. Så der arbejdes kontinuerligt på at opretholde medarbejdernes stolthed ved arbejdet, og for at støtte den unikke og helt uundværlige familiefølelse. Vi har jo en helt speciel ånd her i firmaet. Det gør det helt naturligt for alle ansatte, at de lever og ånder for vores produkter. Når jeg skal lede efter noget, så bruger jeg selvfølgelig Krak. Men så googler jeg også lige bagefter, bare for en sikkerheds skyld. Jeg bruger altid Enrico, når jeg leder efter noget. Også derhjemme. Hvis der er nogen her i verden, der forstår vores produkter, så er det jo vores medarbejdere. Det er simpelthen vores allerbedste ambassadører. Jeg ved jo, der er Krak og De Gule Tider, Jubi, Mostrup og Den Blå Avis. Men jeg ved ikke lige helt, hvad for nogle af dem, der er vores. Men det skifter vist også lidt hele tiden. Det er også der lavet de der telefonbøger. Det er jo meget fedt. Så kan man jo læse om de sidste nye telefoner og sådan noget. Hvis du spørger vores medarbejdere, hvad der er vigtigst for dem ved at arbejde her, så er det helt sikkert deres team spirit. Og det, at de kan mærke, at deres arbejde er meningsfuldt. Og også ikke mindst for salget. Det vigtigste for mig, det er kantinen. Frugtordningen, det er rigtig vigtigt med frisk frugt. Jeg tror faktisk, at det er vores hævesænkebord. Ikke fordi, at jeg bruger det. Jeg bruger det faktisk aldrig, men det er vigtigt, at vi kan. Jeg synes, det er rigtig vigtigt at møde til tiden. Hvis man kan nå det. Lønnen måske? Nej. Det er ikke altid lige nemt at finde den fælles ånd, men GSD's ledere er fortrøstningsfulde og ser frem til 2013 fulde af kampånd. Målene er klare nok. Det er bare med at komme i gang. Det er jo nogle utrolig spændende, men også krævende opgaver, som vi står overfor lige nu. Men med den rigtige planlægning og med de helt rigtige mennesker, er jeg sikker på, at vi nok skal lykkes. Ja, nu kribler det jo bare i fingrene for at komme i gang. Bare kom an. Vi ved, hvad vi skal. Vi ved, hvordan vi skal gøre det. Det er en god fornemmelse.
Selvfølgelig er der udfordringer. Men med den team spirit, vi har, så skal det nok gå. Det bliver sjovt. Vi er bare så klar alle sammen. Det er i hvert fald rimelig enkelt, hvad det er, vi skal. Altså, jeg tror, det bliver ret let. Det bliver svært. Det tror jeg faktisk, det gør. Rigtig svært. Det nye år er nu skudt i gang, og udfordringerne er ikke svære for øje på. Følg med næste år, når vi ser, hvordan det er gået med målsætningerne og fællesskabsånden i GSD, og se, hvilke nye opgaver, der står på agendaen.